We're back. We're back. Kimi og Antoinette. Det er også. Det er også. Blå stemmer. Ja, det er også os. Det er også os. Ja. Vi er faktisk lige færdige med at lave en ultrakort lille bid video til Martin Henriksen. Nå, det var vi enige om. Ja. Han er faktisk også ret knivskarp. Også, bemærker jeg sig, også. Han er også ret knivskarp. Han har selv bedt om det, måske ikke lige bedt også om det, han har bedt om det generelt. Ja. Om, han spurgte om, hvor højorienteret han er. Ja. Og det har vi så forsøgt at svare på. Ja. Så den ligger inde på hans Facebook. Den ligger vi inde på hans, ja. Det var bare det, jeg ville sige. Det var bare lidt men der kom godt hjem. Ja, og tak for i aften, og det var hyggeligt. Ej, vi er jo først lige startet. Altså Lotte. Skal du sige Anna? Vi sidder jo og har lidt joke med det her med, at vi er jo egentlig Anna og Lotte. Ja, det er sådan en intern joke, som kun vi synes er sjov. Ja, så just leave it. Og som I kan se, så er alle billederne her, de er begyndt at falde af. Det er slet ikke... Ja, nu har vi også cuttet det anderledes. Vi har en lille smule mere styr på lyd og lys, synes vi selv. Det er tiden, som vi har, og så halvdelen af billederne cuttet af. Ja, de falder simpelthen men bare så er vi mere i fokus. På stribe, som vi har opgivet og spændt den op igen. Og det giver også grineflip, når de falder ned, så det går ikke. Altså jeg synes faktisk, jeg har lige lyst til at vise, at det billede, der faldt ned sidst, det var simpelthen bare i en sådan euforisk orgasme, soundgasm nærmest. Det var det her billede. Det er jo faktisk billeder, vi har hængende her af Cindy Bedashe, en dirigent fra Bonanza, var jeg lige ved at sige. Jeg aner ikke, hvem det er. Det er Antoinette, der har hængt billederne op. Nå. Men det er dig, der starter dag, fordi jeg skal jo komme med noget positivt input. Ja. Og det er lovet til alle de mange 100, der fulgte med sidst. Ja, alle de mange tusind mennesker, der fulgte. Vi er jo lige startet. Det skal bygges op jo. Det er også det. Ja. Så jeg har sådan et positivt oplæg, som måske er... Hvad var det, du skulle tale om? Jamen, jeg skal tale om folkeskolen, og der er faktisk også, jeg har også lidt noget positivt, jeg vil sige, i den forbindelse omkring Mette Frederiksen faktisk. Fordi, nu er jeg sådan helt... Jo, men altså, det plejer jeg heller ikke at have. Men lige i den her sammenhæng, der ser det ud til, at Mette og jeg, vi er ret enige om nogle ting, hvad angår folkeskolen, og hvordan man får... Fordi der er kommet sådan en tendens til, at desværre mange indvandrere, muslimske indvandrere, ikke har den her store autoritetstro over for politiet. Og jeg mener jo, hvis man sætter ind i en tidlig alder, at så kan man faktisk godt få dem lært det. Men spørgsmålet er, om det er en risiko, man løber, fordi at lægger man sig ud mod deres religion og deres verdensopfattelse. I don't know, men det er jo en risiko, man er nødt til at løbe. Man det er det. Det er igen det der med særhensyn og sådan noget. Den går ikke. Det er rigtigt. Den går ikke. Men det her det er i hvert fald et emne, som jeg har sådan beskæftiget mig meget med, kan man sige. Jeg har også skrevet blogs om det, og jeg har sådan tænkt meget over det faktisk. Og der er også noget med, du har skrevet, du har gået så dybt ned i det, hvis der er nogen, der sidder og kommer med nogle modargumenter. Ja, faktisk er jeg jo meget grundig i de her podcasts. Det er meget detaljeret. Vi kommer sådan hele vejen rundt. Og det er faktisk lidt en strategi, jeg har, fordi at jeg synes, at når man skal snakke om noget, så må man lige så godt... Og specielt så tænker jeg jo meget på de der mennesker, der sidder og lytter med, som måske ikke er enige i noget af det, vi siger. Og så har jeg bare sådan lyst til at give dem lidt mere indsigt i, hvorfor jeg ser sådan her på det. Så når de begynder at argumentere imod inde i deres hoved, så har de også nogle modargumenter. Selvkritik, det er også nogle gange lidt nødvendigt, tror jeg. Og de behøver ikke kun gøre det inde i deres hoved. De kan også debattere med os. De kan også begynde at debattere med os. Ja. Det vil vi bare synes er sjovt. Altså. Så. Men skal jeg bare gå i gang? Hit it. Jeg går i gang. Okay. Altså, jeg er født i det sygeste årti i nyere tid i Danmark. I 70'erne i Danmark var alt tilladt. Børneporno var der ikke sanktioner for. At tage fysisk magt over elever i folkeskolen var hverdag. Og mange andre helt uacceptable ting. Jeg var barn i efterdønningerne af 70'ernes fuldstændigt umiddelbare rablende vanvid, som socialdemokraten Anker Jørgensen stod i spidsen for.
Da han gik af, overtog Poul Schlüter, og han fik styr på mange ting. Meget skulle reddes ud af helvedes ild og lysternes og lasternes hule, de voksnes verden. Danmark var faktisk det rene legeland for pædofile og voldelige magtpsykopater i folkeskolen. En socialistisk hoppeborg i 70'erne og start 80'erne i Danmark. Da jeg gik i skole ude på landet på Mors i 80'erne, havde vi nogle meget gamle lærere, som alle havde undervist i folkeskolen på den tid, hvor den sorte skole regerede. De var ikke voldelige mere, det måtte de jo ikke være. Men de talte meget højt, og der blev knækket en del pegepinde. Vi lærte en del, og mange af de ting, jeg har i hukommelsen fra dengang, har jeg lært udenad. I ren og skær frygt for, hvad der ville ske, hvis jeg ikke kunne. For eksempel husker jeg min første dag til den obligatoriske svømning. Jeg kunne ikke svømme, og var så bange for vores undervisere, at jeg i ren og skær angst pludselig kunne svømme. Og der er stadig tabeller og regneregler, der bare sidder fastklistret i min hukommelse af ren og skær frygt for den hårdhed, jeg ellers ville blive mødt med fra de voksne. Derudover så var der en del ballade på Christiansborg, fordi Schlüter ville afskaffe børneporno helt. Efter at have taget statsministerposten fra Anker Jørgensen. Mange socialister mente, at børneporno var en nødvendighed, for ellers ville de pædofile lade det gå ud over flere børn, end blot dem, de så på tv, hvis de nu lige gik ned i videokiosken og legede en film af børn, der blev voldtaget foran et kamera. For disse børn ville man jo ikke kun bruge én gang, men sikkert lave flere film med de samme børn, og man kunne jo også se film mere end én gang, og på den måde, synes venstrefløjen, havde man jo måske frelst nogle andre børn uden for pornobranchen. Den slags debatter fyldte i Folketingssalen. En logik, man kun finder på venstrefløjen. Men Poul Schlüter ville ikke høre tale om den slags perverse idéer, og forsøgte at afskaffe børnepornoen helt. Men jeg er faktisk vokset op i en tid, hvor børneporno var lovligt i Danmark. Heldigvis var min mor et fornuftigt menneske, som selvfølgelig aldrig kunne drømme om at se den slags eller udsætte sine børn for overgreb. Men der var børn, der blev det, fordi legitimeringen af overgreb mod børn hang i luften i mange årtier efter. Gid man kunne sige, at den tid er et afsluttet kapitel for Danmark. Men jeg synes faktisk, at vi er på vej derhen igen. Ikke kun på grund af ulækre bøger til børn, der skal instruere dem i at onanere, eller onkel Reje freakshowet og hans og omverdens ulækre forsøg på at retfærdiggøre, at han iklæder sig pervers kvindeundertøj foran børn, fordi perversleg kan også være sjovt, det er jo humor. Eller taler grimt og underlydigt på børnetv, betalt af skattekronerne. Det blev diskuteret for noget tid siden af den daværende undervisningsminister og socialdemokrat Tess Faye, at fysisk magtanvendelse kunne tillades måske. Her forsøger han selvfølgelig at pædagogisere og psykologisere det ved at sige, at det er selvfølgelig kun i de tilfælde, hvor læreren ikke har andre muligheder. Og jeg kan til dels tilslutte mig opfattelsen, så frem 2 børn er op at slås, så man må skille dem ad. Men at lade diskussioner mellem lærer og elev finde sted, er simpelthen bare en ny form for pædagogik, som helt skal afskaffes. For den type nymodens pædagogik betyder, at læreren er villig til at lade det køre ud på et sidespor, fordi man kan stoppe et sted på vej derud af diskussionen. Det har allerede vist sig at være helt forkert. Man kan ikke stoppe et sted på vej derudad. Situationen skal i stedet slet ikke nå dertil, at man er på vej et sted hen. En folkeskolelærers forskellige personlige grænser blev dermed gjort op som værende legitim grundlag for, at fysisk magtanvendelse over for børn i den danske folkeskole igen er indført. Der er ingen retningslinjer som sådan, og det synes jeg det er helt skævt. Jeg tror, nogenlunde samme årsag blev brugt som grundlag for overhovedet at indføre den sorte skole i sin tid. Altså frem en lærer vurderede, at der ikke var andre måder at få eleven til at makke ret, så måtte man jo gribe ind med fysisk magtanvendelse. Men min begrænsede viden om lærer for den tid er, at det er meget individuelt, hvad en underviser magter, og dermed yderligere fuldt ud tilladt selvfølgelig, for dem til at eksplodere i hovedet på børn i deres sådan finfølende voldsorgier, hvor fysisk magtanvendelse simpelthen bliver taget i brug. Og jeg er faktisk virkelig bekymret for, hvor vi er på vej hen med de børn, der bliver født ind i den her tid med Mette Frederiksen som statsminister, selvom jeg der lige har sagt noget positivt om hende.
og hvordan det kommer til at få indflydelse på dem senere i livet. Fordi en ting er at sige det, noget andet er, at vi mangler handling bag ordene. Ikke? Altså, igen og igen og igen har vi været inde på, hvor meget de mangler handling bag deres fine ord. Altså. Men der er ikke nogen tvivl om, at kvinder i for eksempel min egen generation, som er vokset op under de her vilkår, har fundet sig i meget fra mænd som voksne, selvom de er kommet på arbejdsmarkedet. Boomerfædre har kørt på fribillet hele livet, og se nu bare, nu tillader man mænd i min generation at begå det ene lovbrud efter det andet. Placer deres børn og børnebørn foran fjernsynet, så de kan få en varm støder at se i kinky dameundertøj. Og her refererer jeg selvfølgelig til onkel Reje. Fordi de kan ikke se det forkerte i det. Eller måske var det noget med lidt godnatlæsning for de mindste. Den magiske lænestol for de 4-6-årige, hvor børn af en kvindelig voksen forfatter gives instrukser i, hvordan de som 4-6-årige kan få en orgasme. Næste dag i skolen, oven på den her godnatlæsning og onkel Reje, så hvis de måske føler sig umotiveret, fordi normaliteten i overgreb er svær at håndtere, jamen altså, så kan de enten få psykofarmaka og en diagnose, fordi de er jo syge i hovedet, ikke også? Eller måske bliver de udsat for fysisk magtanvendelse, fordi deres adfærd afspejler et helt grundlæggende samfundsproblem, at magten igen og igen og igen er blevet givet til de forkerte, fordi folk i min generation ikke kan se det forkerte i det, der foregår lige nu. I stedet for at lovgive sådan, at voksne, både kvinder og mænd, men også kvinder, ikke opfører sig sådan her over for børn, så diagnostiserer Mette Frederiksen de børn, der ikke lige kan tåle mosten, og indfører fysisk magtanvendelse over for dem. Altså, hun er ikke børnenes statsminister. Og det er også sådan selvudnævnt, kan man sige. Ja, det må man sige, det er det. Ja. Pointen er, at man kan jo sagtens lære børn at opføre sig ordentligt. De kan lære alfabetet og titabellen og regnereglerne og grammatik, uden at der bruges fysisk magtanvendelse. Man kan verbalt irettesætte elever, så de rent faktisk forstår, at dårlig opførsel har konsekvenser. Problemet med folkeskolen er, at den har tilladt alle at undervise elever. Man har taget selve essensen og stoltheden omkring det at være folkeskolelærer og smidt det i skraldespanden. Erstattet det med blød, socialrealistisk, tilgodeseende pædagogik og eksperimenterende zen-buddhistisk filosofi, og på samme tid ment, at det har så alligevel ikke nogen betydning, fordi at det virker ikke på de her børn i folkeskolen. Folkeskolelærer var i min tid nogle specielle støbninger. Det var ikke en hyggetjans for dem, men et dybt seriøst arbejde, som krævede nogle unikke personligheder og ønskede om at være en autoritet. Men fokus har de senere år desværre været mere på, at man kunne tjene lidt ekstra lommepenge som vikar, eller at man personligt har specialiseret sig i nogle fag på de forskellige colleges, fordi man synes, de lød spændende, eller man har interesseret sig for dem, inden man startede på læreruddannelsen. Ting som hvis vi skal tilbage til 80'ernes folkeskole ude på landet mellem Tæbring, Ovtrup og Rakkeby, var irrelevante, fordi vi elever først og fremmest skulle lære at tiltale vores lærer herre og fru. Der var absolut ingen trøst, hvis du begyndte at græde over at skælde ud. Du kunne bare sidde der og tænke dig om og reflektere over dig selv, mens undervisningen fortsatte. Så kunne alle se, hvilken iskold behandling man fik, og det havde faktisk en meget opdragende effekt på alle. Havde det ikke virket, så havde det ikke gjort det. Det føler jeg mig fuldstændig overbevist om. Vi skulle have opbygget en respekt omkring vores undervisere lige fra dag 1 i 1. klasse, som gjorde, at vi ikke turde andet end at lytte og være nærværende, uden brug af vold selvfølgelig. Men dog med en del knækket pegepinde til følge, som blev hamret ned i katedret, når frustrationen simpelthen var for høj hos lærerne, og det var den faktisk hele tiden. Man gav os aldrig lov til at prøve grænser eller diskutere. Hvis man gjorde så meget som mikroskopisk oprør, blev man skældt, hæder og ære fra og sat på plads. Ingen snor her. Og det virkede. Der var ro i klasselokalet. Der var ikke bare ro, der var faktisk pinlig tavshed. Og vil du have ros, kunne du klappe dig selv på skulderen, eller få ros derhjemme, når du fremviste dit karakterblad til forældrene. Det var ikke skolens opgave, og sådan var holdningen bare. Lærerne dengang skelnede ikke, og det her startede altså allerede i 1. klasse. Det var lige meget, om du var den flittige, den dovne, den rige, den fattige, den tykke, den tynde.
De betragtede os alle sammen som nogle skarns unger, man ikke kunne stole på, og som på forhånd havde ødelagt deres dag, allerede inden vi trådte ind i klasselokalet. Også selvom vi havde lavet lektier. Det at være lærer var ikke et selvrealiseringsprojekt, hvor man vælger at arbejde med børn, fordi man godt kan lide dem, eller synes, de er sjove at spille fodbold med, eller fordi man mener, man har knækket koden psykologisk, og vil kunne sætte ind over for nogle bestemte utærlige børn, hvilket man jo aldrig har kunnet. Altså, man kan ikke sætte ind over for nogle få børn i et fællesskab. Det var fællesskabet, de opdragede. Og det fik en effekt på hele klassen at se, at de skar alle over en kam. De var ikke dårlige mennesker, de her lærere. De var faktisk ret søde. Når der var forældremøder, vidste de, at de rigtig lagde mærke til en, når de snakkede om ens gode og dårlige sider med ens forældre. De var ekstremt engagerede. Men dagen efter, kl. 8, var de i deres sædvanlige, table, opfarende jeg igen. Og var ops på alt. En hver lille ansigtsmimik. Smilet var igen skiftet ud med stiff upper lip. Gentagelser på tavlen. At tærpe indtil vi så lyset. At skrive 100 gange. Jeg må ikke tyggegummi i klasseværelset. Hvis vi havde brudt den regel. Var alle metoder, der var taget i brug. Der er ingen frihed, ingen snor, ingen diskussioner. De havde 0 tolerance for alt, hvad der havde en puls. Altså, hele vores tilstedeværelse var faktisk en personlig irritation for dem. Så sure var de på os, selvom vi var artige. Vi fik skæld ud, fordi vi blinkede. Og derfor kræver det en helt unik personlighed, et skuespillergen, en særlig drivkraft og en generelt fint følende medfødt fornærmethed at kunne være folkeskolelærer. Og det synes jeg virkelig, vi bliver nødt til at erkende og anerkende. Ellers kommer der aldrig nogensinde ro i klasseværelset igen. Børn kommer ikke for at lege, men for at skulle lære ting, de fleste af dem helt grundlæggende synes er småkedeligt. Og for at lære at kunne vise den respekt for en autoritet. De kommer for at spejle sig af hinanden og skabe fællesskaber. Noget vi var virkelig gode til, fordi vi alle havde det til fælles, at vi konstant fik skæld ud. Der var en form for connection imellem os elever, som man slet ikke ser i dag. Der var ingen, der mobbede nogen, for så fik de at vide, hvad David købte øllet. Det er jo nok det her, der skal til, hvis målet er en rolig klasse, hvor alle har lært minimum et eller andet, når de kommer ud på den anden side. Fysisk magt har jo aldrig været en god måde at kommunikere på. Men jeg tror faktisk på en eller anden måde, at det er det her, der skal til, hvis det er sådan, at de her utærlige mennesker, man ser lægge sig ud mod politiet, lærer at få en form for respekt for autoriteter. Og jeg tror virkelig, det er vigtigt, at man sætter ind også i de små klasser, som jeg sagde sidst. Børn, de er meget mere lydhør, når de er der omkring 5, 6, 7 år, hvor verden den faktisk er virkelig spændende. Når de kommer op i teenageårene, forget about it. Så kan du bare håbe på, at du har lært dem nok til, at det ikke kommer helt ud af skide. Altså. Ja, der er et problem generelt med mangel på respekt for autoriteter. Det har man jo hørt meget om, når brandvæsenet de rykker ud i nogle bestemte kvarterer og sådan noget, og så bare bliver mødt med stenkast og ikke kan passe deres arbejde. Og, vi bliver nødt til at sætte ind over for det, altså meget tidligt, også selvom de endda ikke engang har gjort noget. Så vi bliver nødt til at gøre det allerede der, hvor de ingenting har gjort. Men det er rigtigt, når skolen var anderledes i sin tid. Ja, det var den. Det var den i hvert fald for mig. En lille privatskole. Ja. Min var også meget lille. Det var en meget lille skole. Ja, men jeg kan huske, altså jeg ved, dem der var dygtigst til at undervise, eller dem der var dygtigst til at få en til at lære noget, det var dem, hvor der var lidt mere sådan kæft, trit og retning. Det handler ikke om at være sød. Nej, det er ikke det, man skal. Altså. Det kan man. Nej, det gør det slet ikke. Man skal være en autoritet. Ikke? Når der kom sådan en sådan lidt vattet vikar, altså de fik jo lidt kærligheden at føle nogle gange. Der hørte man ikke efter. Altså nu er jeg sådan en dukseelev, det var jeg faktisk. Var det det? Jeg var sådan en, der ligesom... Ja. Det tror jeg egentlig også. Stræbertype, totalt stræbertype. Altså, det var jeg egentlig også det meste af tiden, men det tror jeg sgu egentlig, vi alle sammen var lidt. Vi fik lavet lektier og sådan noget, fordi vi vidste godt, at hvis vi ikke gjorde det, så faldt der altså brænde. Altså der faldt virkelig brænde. Så vi turde ikke rigtig andet, og alle kom igennem folkeskolen her og kom ud med fornuftige karakterer og så videre. Altså, jeg tror bare, det har noget at sige. Jeg ved, det har noget at sige. Men altså, folkeskolen er ikke noget, jeg sådan... Det er ikke et af mine sådan, emner, hvor jeg sådan, her brænder jeg for at sige noget. Det gør jeg ikke rigtigt. Nej.
Og jeg drømmer heller ikke om at være folkeskolelærer. Ej, det drømmer jeg heller ikke om. Nej. Det tror jeg heller ikke, jeg vil egne mig til. Jeg underviste en gang. Jeg underviste i hiphop i sin tid. Det er så langt min undervisning strækker sig. Ja. Og det er alligevel nogle år siden. Altså jeg har faktisk jeg har faktisk gået på lærerseminariet en ganske kort periode. Og så var vi i praktik. Gået på hvad? På lærerseminariet, der det hedder det. Ja. Og så var vi i praktik, og så var vi ude på en skole. Og jeg, på en eller anden måde, så må jeg jo have ladet mig inspirere af de her lærere, fordi at jeg lykkedes med at få overbevist en klasse om, at 4x3 det er 16. Når jeg siger det. Og så det endte så med at gå hjem med. Men det er faktisk kun 12. Jeg synes det også, det er så. Hvis du siger det, så tror jeg også på det. Der kan du bare se. Ja, der kan du bare se. Ja. Månen er en ost. Det tror jeg. Ja. Jeg tror på alt, hvad du siger. Jeg stoler på dig. Ved du hvad? Tak for tilliden. Tak for tilliden. Jeg stoler også på dig. Hvad? Så kommer der lige sådan et lumt smil der. Ja, vi stoler på hinanden. Ja. Det er fordi, vi har kendt hinanden i så mange år. Ja. Så bliver det opbygget, jo. Ja. Det har vi så ikke, men... Nej. Ja. Så retter vi lige på håret igen. Det skal til. Jeg skal jo sige noget positivt. Ja. Og så skal jeg lige sørge for, at mit hår ikke er hen over mikrofonen, fordi det er det ikke. Så er der sådan noget ballade med lyden. Ja. Så nu kommer jeg lige her med et lille oplæg. Ja. Et lille positivt oplæg har jeg. Hvis jeg kan skille siderne ad, det kan jeg ikke. Det kunne jeg godt. Okay. Here we go. Here we go. Here we go. Yes. Så jeg lover som sagt, det skulle være lidt positivt i dag, og det er jo lidt sværere, end man lige tror. Mm-hmm. I hvert fald fordi vi interesserer os meget for politik og samfundet og sådan noget. Og det er jo det, jeg skal være positiv omkring. Altså, ellers skal der sagtens finde en masse positive ting generelt. Sådan. Yeah. Det er jo nemt at brokke sig, og det er nemt at pege på alt det, der ikke virker. Men hvad er det, der sådan ligesom gør Danmark til Danmark, og hvad er det, der fungerer? Det har jeg sådan prøvet lidt at se på. Fordi jeg er jo glad for, at vi bor i et land med ytringsfrihed, og ellers har den her podcast jo nok også været enten ikke eksisterende eller meget kort, fordi vi har sådan lidt nogle skarpe holdninger nogle gange. Så det tager lidt kontroversielle emner op. Ja, så jeg er også glad for, at vi har grundloven. Det er der vist ikke nogen, der er i tvivl om, af alle dem, der følger med her. Og det er den, der sætter rammerne for vores frihedsrettigheder, vores demokrati og vores retsstat. Og grundloven er grundstenen i vores samfund, så det er den, der skal beskytte borgerne og sikre, at staten ikke bare kan ændre på de mest grundlæggende rettigheder, vi har fra den ene dag til den anden. Mm-hmm. Og derfor er det også helt bevidst, at det er så svært at lave en grundlovsændring, og det skal være svært, for ellers så mister grundloven hele sit formål, hvis man bare kan gå ind og ændre på den. Og det er faktisk noget, mange ikke rigtig tænker over, tror jeg, fordi grundloven er Grundloven er fundamentet for al lovgivning i Danmark, og det er også den, der sætter rammerne for, hvordan Danmark kan overdrage beføjelser til internationale samarbejder som EU. Så er jeg også rigtig glad for, at vi har ytringsfriheden i grundlovens paragraf 77, men den står ikke alene. Vi har også foreningsfrihed og forsamlingsfrihed, og det er nogle af de frihedsrettigheder, der er med til at danne hele fundamentet for vores demokrati. Og så lige sådan, der skal altid lige en juridisk krølle på, fordi når man nu er jurist, så kan man lige så godt lige lære lidt også. Mm-hmm. Der er forskel på formel og materiel ytringsfrihed, og det formelle betyder, at staten ikke kan censurere dig, før du udtaler dig, og den materielle betyder, at du bagefter kan du stadigvæk blive stillet til ansvar, hvis du bryder loven, og det er jo en ret fin balance. Mm. Og så er jeg selvfølgelig glad for det demokrati, vi lever i. Vi har et repræsentativt demokrati. Vi vælger politikerne, der skal repræsentere os, og hvis vi synes, de gør det dårligt, så kan vi stemme anderledes næste gang. Mm-hmm. Word up. Ja. Lige et lille hint til, at det kunne vi jo gøre næste gang. Altså, vi kunne ikke, men der er mange, der kunne. Remember that. så det er jo en styrke. Det er det jo. Og så ved jeg godt, der er flere, der taler om at hæve spærregrænsen. Det er jo noget, jeg synes, jeg har diskuteret med rigtig mange om. Mm. Jo højere spærregrænse, jo færre stemmer bliver reelt repræsenteret. Så jeg synes faktisk, det er en styrke ved demokratiet, at der er plads til mindre partier. Så derfor så skal spærregrænsen ikke op, efter min mening. Og så skal vi lige ind på Israel, fordi det her det er jo noget positivt noget.
Så jeg er rigtig glad for, at Israel fortsat er demokrati i en region, hvor demokrati langt fra tages for givet. Og jeg er glad for, at der stadig er mennesker, som bakker op om Israels ret til at eksistere som et demokratisk land. Jeg er glad for, at der er rigtig mange, der stadigvæk er pro-Israel. Det er jeg personligt. Og så skal jeg jo sige noget venstre, ikke noget venstre, jeg skal sige noget positivt om venstrefløjen. Ingen podcast uden snak om venstrefløjen. Det går simpelthen ikke. De holder os på dupperne, på tæerne. Det gør det. De minder os i det mindste om, hvorfor vi har brug for en blå opposition. Jeg er rigtig glad for, at Moderaterne er endt med at samarbejde med Enhedslisten og Alternativet. For det første så betyder det jo, at Troels er vendt hjem, hvor han hører til, i Blå Blok. Og som Inger Støjberg har sagt, så har Troels jo været på besøg over hos nabokonen i lidt for lang tid, og nu er han så kommet hjem igen. Og når man så åbner skuffen, nu hvor han er kommet hjem, så er de røde sokker forhåbentlig blevet skiftet ud med de blå igen. Og det var også sådan lige en Inger-kommentar. Ja. Men den er meget god. Det er den. Så nu skal Lars Løkke til at samarbejde med Pelle Dragsted og Franciska Rosenkilde. Og det gør så, at Troels forhåbentlig ender med at blive statsminister endnu hurtigere, fordi det virker som et lidt umuligt projekt, og det er jo positivt. Så ja, jeg ønsker selvfølgelig regeringen alt det bedste, det tror jeg, de har brug for. Med så mange partier, med så mange forskellige holdninger, som skal blive enige om alting, så bliver det i hvert fald ikke kedeligt at følge. Det gør det ikke. Og når vi nu er ved de positive ting, så er jeg også glad for, at Socialdemokratiet har rykket sig på udlændingepolitikken. Det viser, at når befolkningen siger noget længe nok, så bliver der lyttet. Og det er blevet sagt rigtig, rigtig længe, men der er flere og flere, der ligesom tilslutter sig. Ja. Så det er positivt, at de blev inspireret af højrefløjen, også selvom det mest er en light version af højrefløjens udlændingepolitik, der blev kørt. Og så har vi Thomas Skriver Jensen. Ham vil jeg jo så gerne sige noget positivt om. Det var så lige den del af oplægget, der voldte mig mest besvær, men jeg var bare nødt til at have ham med. Og det lykkedes, fordi udlændingepolitik er jo et af de vigtigste politiske områder, vi har. Det er alvorligt, og det skal behandles alvorligt. Men jeg må indrømme her på det sidste, at debatten blev en lille smule underholdende. Altså, vi har Morten Messerschmidt, og Morten Messerschmidt bruger ufattelig meget tid på Morten Messerschmidt. Men der er faktisk en, der bruger mere tid på Morten Messerschmidt end ham selv. Og det er Thomas Skriver Jensen. Det er faktisk næsten som om Thomas Skriver Jensen er blevet Dansk Folkepartis mest ihærdige reklamesøjle. Og det er altid fint med noget reklame for højrefløjen. Altså Thomas Skriver Jensen, han puster sig op i forsøget på at gå i kød på Morten Messerschmidt. Og det er faktisk meget modigt, og det er dælme også sjovt. Altså. Fordi problemet er, at retorisk set, så får han ikke rigtig et ben til jorden. Det er en lille smule pinligt og en lille smule sjovt. Så hvis Thomas Skriver Jensens mål er at holde fokus på udlændingepolitikken, så må man sige, at det lykkes i hvert fald. Sådan, ikke kun udlændingepolitikken, men også sådan personangreb og sådan noget. Eller forsvar, eller hvad man skal kalde det. Så ja. Jeg vil næsten afslutte det med Thomas Skriver Jensen. Lad det stå. Så når alt kommer til alt, så er jeg faktisk bare glad for, at vi bor i et land med frihedsrettigheder, et demokrati og en grundlov, der beskytter borgerne og beskytter vores ytringsfrihed. Det er rigtigt. Så vi kan lave den her podcast. Det er rigtigt. Jeg har det sådan lidt, altså, jeg er faktisk virkelig enig med dig i alt det, du skriver, men jeg har det sådan lidt, det hele kan jo diskuteres lidt, ikke? Altså blandt andet sådan noget som demokrati, ikke? Altså, hvis man nu, det er rigtigt nok, at vi stemmer og sådan noget, vi går til valg, og vi har stemmeret og sådan noget, og det hele bliver afgjort sådan på demokratisk vis. Men hvis nu den, man stemmer på, vinder valget, og har lovet en hel masse ting, og så bagefter, efter valget, bliver valgt ind, og så bagefter, efter valget, der bare går ud og gør det omvendte, hvilket man jo ser, desværre. Er det så demokrati? Det er sådan noget, ikke? Ja, altså det er det jo, men det er jo, altså problemet er jo også det der med, at det kræver jo 90 stemmer. Ja. Du ved, og der er mange, man skal jo passe på med, hvad man lover, for hvis man ikke har flertal, så kan man ikke få det gennemført alligevel. Men der er så også nogen, der bare sådan skifter holdning. Altså. Ja. Og så er der alt det snak om løsgængere også. Det vil jo simpelthen være den farce. Ja. Men det er jo også
grundlovsbestemt, at ens mandat følger personen. Så det der med, at det skal man lade blive i partiet. Altså, jeg diskuterer så meget sådan noget grundloven generelt på nettet. Jeg synes simpelthen, at folk skulle læse den og prøve at sætte sig ind i det. Ja. Fordi man kan ikke bare lige alle de ting, som folk foreslår. Nej, det kan man kan ikke bare lige sige, jamen ved du hvad, så skal Jan Boye, Lars Boye, Jan Boye. Er det ikke en tidligere borgmester i Odense? Jo, Anker Boye og Jan Boye. Ja, Anker og Jan Boye. Jo, det er rigtigt. Jo. Er det rigtigt? Ja. Nå? Jo. Nå. Men Lars Boye, det er faktisk ham, jeg snakker om, så ville de jo mene, at han skulle sidde stadigvæk med 4 mandater, ikke? Ja. Fordi de forsvandt jo lige pludselig. Men det kan man igen ikke, fordi det følger personerne. Ja. Så. Ja. Interesting. Det er det det i virkeligheden et demokrati, når det kommer til stykket. Det vil jeg mene, vi har, ja. Vi har jo... Man kan sige sådan rent sådan praktisk, så har vi jo. Men jeg synes bare, at det kan diskuteres, hvorvidt at nogle politikere opfører sig demokratisk. Altså, jeg synes virkelig det der med, at man går til valg på nogle løfter, og så hvis man bliver valgt, så totalt løftebrud hele vejen rundt. Så synes jeg ikke, man har opført sig demokratisk. Så synes jeg, man har... Du mener, fordi du har din demokratiske ret til at stemme, så skal du også kunne stole på, at din stemme så går til det, du er... Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Ja. Det synes du? Ja. Jeg vil lige sige, at vi har en lille smule mat af varme. Ja, vi er meget... Så varmt. Altså, det er virkelig bare 30 grader lige nu. Og det var faktisk meningen, at vi skulle have Karsten, hvis jeg kun fornavn Karsten, snart med flæskesteg og kartofler. En podcast med Karsten, men det er lige nødt til at blive udsat til... Så det blev lidt køligere. Ja. Fordi at det var jo, altså vi havde jo planlagt, han havde planlagt, hvad vi skulle spise. Ja. Så. Ellers så kunne han komme med sådan noget sommermad, så kunne han komme med vintermad senere. Og så skal vi også snart have Nikolaj med. Ja, Nikolaj Wang, ja. Din kandidat. Min kandidat, ja. Ja. Så det bliver spændende. Det glæder vi os til. Og apropos Mors, så... Nå, ja. Ja, så skal vi jo faktisk... Apropos Mors, har vi lige snakket om Mors? Ja, vi har da snakket. Jeg er vokset op på Mors Litteratur Centralskole. Nå det, ja, det der. Ja, apropos Mors. Det der skolen her, jeg gik på, den er på Mors, fra Mors. Den findes ikke mere, det er blevet lavet om til asylcenter, simpelthen så mange gange. Nå. Så det var sådan lidt min skole blev lavet om til sådan en Røde Kors genbrug. Ja, der kan du bare se. Ja. Men apropos Mors, så tager Kimi og jeg og vores podcast til folkemødet på Mors. Kulturmøde, ikke? Nå ja, kulturmødet. Folkemødet det er først næste år. Der kommer vi nemlig også. Det er i hvert fald planen. Jeg er ved at smelte. Min hjerne, den er allerede... Ja. Vi kommer til kulturmødet, eller kulturmøde eller kulturdage? Kulturmødet. Kulturmødet. Der kommer vi simpelthen over og gør Mors. Helt usikker. Min barndomsø. Ja, så kan du være sådan en turguide. Det kan jeg. Det vil jeg virkelig glæde mig til. Og så kan vi lave sådan en masse små klip med nogle spændende kulturpersonligheder, politikere, fordi vi er helt overbeviste om, at det vil de rigtig gerne lave med os. Ja, vi ved da i hvert fald, at hende der Senior Stampe, hun kommer. Så den springer vi så over. Det går jeg da ud fra, siden hun er. Den springer vi over, fordi vi vil gerne have sådan rigtig godt humør derovre. Vi gider ikke det der med dialogkaffe og sådan noget. Nej, det er sådan en lille sommerferie, så vi skal omringes, og vi skal ikke omringes, men vi skal være omringet, eller vi skal omringe os med, hvad folk vi kan lide. Spændende mennesker. High vibrational people. From the right wing. Right wing. Okay, man. Jeg kan bare ikke mere snart. Det kan jeg bare ikke. From the right wing. Vi gider ikke fedte rundt på midten. Det var virkelig rigtig dangerous, det der. Vi fedter ikke rundt på midten, heller ikke på Mors. Nej, vi fedter ikke rundt på midten. Det gør vi ikke, heller ikke på Mors. Fordi vi gider ikke sådan nogle low vibe people. Det gør vi simpelthen ikke. Hvis der er nogen derude, jeg har en idé. Men du vil kunne lide mossingboer. Det er sådan nogle lune mennesker. Altså jeg er selv jyde, og jeg kan godt lide jyde. Jeg elsker jyder. Jyder, jyske mænd. Undskyld, det er ikke fordi det er en dating podcast. Men jyske mænd. Ja.
Det er også min præference her, det må jeg sige. Det er altså. Og det er ikke derfor, vi tager det over? Nej. Ej, selvfølgelig er det ikke det. Nej. Og det er ikke, fordi jeg har en speciel jysk folketingspolitiker i tankerne. Det har vi ikke. Overhovedet ikke. Det har vi slet ikke. Vi bliver nødt til at lave sådan en podcast, en special edition eller sådan noget. Ja, hvor vi sådan laver sådan lidt noget pjat med sådan noget der. Ja. Men jeg ved ikke, om det skal være en sommerepisode, sommerspecial eller nytårsspecial. Det må vi lige se. Ja, om vi kan holde det ud i varmen. Vi er nødt til at lave podcasten rigtig sent om aftenen. Det er faktisk sent om aftenen nu, men endnu senere om aftenen, så vi sådan kan holde det ud. Ja, det er lige det. Ellers ender det med at blive sådan nogle OnlyFans-videoer, fordi vi ikke kan holde ud af have det her bog. Altså. Og det kommer vi til at fortryde bagefter på et senere tidspunkt, så det gider vi ikke. Vi bliver nødt til at være det vildeste det er, når vi sidder der og piller med mikrofoner. Ja. Det er det vildeste. Det er det vildeste, der sker. Men hvis der er nogen, det var bare fordi, jeg fik lige den idé. Hvis der nu tilfældigvis var nogen på Nykøbing Mors, der anede, hvor vi kunne bo. Ja. Så, vi mangler jo faktisk et sted at bo i det der. Så. Ja, det har vi sgu ikke lige løst. Vi ved bare, at vi tager dig op. Så må vi sove i din bil. Ej, det kan vi sgu ikke. Min lille Fiat Panda. Men vi skal nok finde et sted at bo. Vi booker i næste uge. Men hvis I kender nogen, der sidder og lytter med, alle de der 1000 følgere, vi har, og 500.000 seere, så smid en kommentar, ikke også? Men det er kun så skal vi vi nok prøve at scrolle og sortere igennem alle de der kommentarer. Så jeg skal nok læse dem alle sammen. Altså, vi er lige startet. Vi er lige startet. Ja. In case you haven't noticed. Ja. Ja, det har du selvfølgelig. Men vi booker næste uge. Vi skal være i god tid. Vi skal være sikre på at komme til Mors. Ja, hvis det ikke lykkes os at finde et sted, så... Det gør det. Ja. Men hvis der er nogen, der har noget endnu hurtigere. Vi booker næste uge. Ja, det gør vi. Så må I være med i vores podcast, hvis vi kan bo ved jer. Ja. Så Senja Stampe, hvis du har et sommerhus derovre, så kan du måske godt komme på tale, at du kan være med i vores podcast. Nå, skal vi stoppe for i dag? Ja, lad os gøre det. Ja. Vi er simpelthen for trætte, og vi ævler. Det gør vi. Vi hjælper derudad. Vi ses lige pludselig. Vi ses. Hej hej.